Sådan, ikke? Kan du mærke? Ja, tak. Så får du en helt anden rytme og mere bæring og mere takt i traven, ikke? Det er det, du skal arbejde på, ikke? Sådan, rigtigt. Rigtig dejligt. Rigtig dejligt. Og du mærker, du bliver formen også bedre på hende, ikke? Når du mister det lidt foran, så skruer det lidt på plads igen, ikke? Hold imod i venstre krølle. Hold imod i venstre krølle. Hold lidt mere imod. Jeg holder lidt mere imod. Og så kom lidt mere med, så du får lov at komme lidt mere med sænken. Ja, rigtigt. Så du får indvendigt bagben ind på plads. Det er jo ikke det, du skal fokusere på. Du skal fokusere på, at du får gjort den indvendige side af hesten kortere.